men det er som om han ikke rigtig er... He's not in the game. Oh, sorry. Der er fandme ikke mig, der skyder med her. Er vi klar? Jeg er klar. Er du færdig den? Okay, er du klar? Ingen våben, ingen ting. Jeps. Vi løber bare op til højre, trykker på knappen og løber ud. Ja. Jeg løber først. Easy, easy. Ja, det må man sige, hva'? Easy, mate. Jeg trykker. Ja, okay, ja tak. Tryk var sygt. Det skal vi bare ikke med nogen fjender. Vi har ikke noget at skyde med. Jeg er ved at dø.